Giuseppe Siboni var sin tids Pavarotti. Som ung tenor turnerede han i det krigsplagede Europa og optrådte på alle de store scener i Prag, Wien, Milano og London. Han arbejdede sammen med tidens største komponister og gjorde sig særligt bemærket i Mozarts repertoire. I 1815 hørte den danske prins Christian, den senere Christian den 8., på en rejse til Napoli, Siboni synge Titus i Mozarts opera La Clemenza di Tito. Det blev et kulturelt vendepunkt for den unge prins, der siden forsøgte at få Siboni til Danmark. Siboni var meget politisk bevidst, en decideret revolutionær. Han havde i sine unge dage været i kamp mod Napoleons tropper. Her undgik han at blive pisket af de franske tropper, men blev af samme årsag mistænkt af pavestaten for spionage, arresteret, fængslet og lagt i lænker. I 1817 følte han igen jorden brænde under sig. Siboni var medlem af frimurerordenen Carbonari, en hemmelig sammenslutning, der sigtede mod fordrivelse af de fremmede tyranner, Østrig, Frankrig og England. I en tid, hvor Europa var i flammer og konstant i krig, så han en fordel i at rejse til det neutrale Danmark. Han ankom derfor til København i 1818, gjorde sine hoser grønne ved hoffet og fik kontrakt ved det kongelige teater i 1819. Først som tenor, siden med ansvar for syngeskolerne og som leder af vokalmusikken ved hoffet. Som syngemester blev en af hans første opgaver at forholde sig til en ung mand fra Odense, der gerne ville til teatret. Det var Hans Christian Andersen. Siboni mente, at man i Danmark manglede en formel uddannelsesinstitution, og han oprettede derfor i 1827 det Kongelige Danske Musikkonservatorium i København, der fik til huse i Hofteatret. Siboni giftede sig flere gange. Først i Prag med Louisa Weidt, arvingen til et tysk bankierfirma. Hun døde af barselsfeber. Anden gang med Ludovica Schober, der omkom tragisk ved en krudteksplosion i Wien. Og tredje gang i København med Charlotte Johanne Marie Eriksen, en niece til kongelig agent og grosser Erik Eriksen. De ligger i samme gravsted på Assistens Kirkegård. Siboni blev stamfader til en kunstner og musikerslægt. Blandt hans elever var, foruden H.C. Andersen, også Johanne Louise Heiberg.